Hvis jeg for eksempel aldrig bliver ramt af det, så skal jeg så misser. Og det er jo bare perfekt. Jeg leger bare Ja, du skal nok vinde. Nej, der er fisk her, ikke det. Det er ikke særlig det er svært også, men det er faktisk ret godt. French cool. Hvis du går mega enig, så skader det sådan 100. Ja, en gang der gik mega enig. Løb også. Ja. August han gjorde det, Fuck, jeg elsker ham, det er mega awesome. Det har man også. Det er Olaf for os. Han er syg. Det er seriøst en syg Olaf, det her. Jeg får alle er syge med Olaf. Så det er nok også det bedste, jeg vil. Eller, det ved jeg ikke, for jeg har aldrig prøvet ham. Tag den. Så er det Det er vigtigt. Prøv at se, vi skal bare få mere bildefarver af det. Vi skal begge få mere bildefarver af det. Og det skal vi bruge mega meget af det. Man får 10. Jeg skal 100. 10. Jeg skal 100. Jeg er ikke engang Nu kommer Galen Fisk, hun hopper ned til jer nu. Ja, men det spiller alligevel ultra defensivt, så... Det gør jeg. Nej, hun kommer. tilbage. Det er mærkeligt, det ligner en trusse, men det... Seriøs, du bliver. Okay. Jeg ved ikke, om I kalder det. Jeg spiller nok sådan lidt medium. Ja. Det er sådan noget. Vi ved jo. Ja. Jeg skulle lige til at bruge et light, og så Og jeg er jo heller ikke helt ringe med Kenneth. Ja, du skal. Så skal jeg totalt survival på en ø. Vi holder begge to, seriøst. Jeg holder dem begge to. Det er skønt. Vi er så reddet dig der på måden. Ja, okay. Nej, jeg er lidt med bag. Men Ellers så vil hun nok bare have en nakket. Den der har selvfølgelig banen. jamen, men det er Silas. Hvem er egentlig? Nå, jeg skulle ikke ud, jeg skal skære. Det er fra. Ej, prøv lige at se de 5 og 4. Hvor let kan det lige blive? Ja, men der er... Det er for 20. Det er fordi August bliver simpelthen bare få dem til at gå ind i skoven og hjemme og sådan noget hele tiden. Det er fordi, at de overhovedet ikke har haft nogen mulighed for at drikke minion, fordi vi har været der. Og der fik jeg jo også en kongestart. Ej, men hvorfor har Hey, dreng! Jeg kan spille Mario Kart. Så kan I endnu spille. Hallo! Miss! Au! Selvom bare lige lad os lige passe på den. Okay, skynd dig væk. Jeg er bare gået væk. Jeg hader det. Bare bliv her. Jeg skulle ikke... Må jeg gå ind på en ny? Hvem lige Nå ja, han er bange for, at vi hører. Jeg ved godt, jeg bliver... Okay, jeg skal spille rope. Au! Køb rent sko! Prøv at se, det er ham der, man kan slænde hans sko med. Eller er det bare mig, eller har Jeppe tro? Jamen, det er bare dig. Man kan ikke få i det her. Jeg går sgu lige på YouTube. Snart til Battlefield 4. Nej, prøv lige at se, hvad han nu gør. ham simpelthen. Og Er du hans store idol? Jeg kører op til ham. Hvad? Hvis jeg op til ham, Så er du sgu da ikke hans idol. kører Harlem. Han har en 3 styrke. Ja, det er 4. Nå, August, jeg får sin tagvåg. Og det er August, lige hver dør. gør det? Jeg fik det også Jonas. Da vi slået, så vil du have død. Ja, men jeg fik dig før. Ja, okay. Jeppe har... Åh, prøv at se mit passiv nu. Hello, guys. Jeg bygger. Det er godt, Jonas. August, Jeg flytter lige fra August, det. Manchester City. Ej, det var nok ærgerligt, det der, Jonas.